der boede på et slot. Han ville rigtig gerne have sig en prinsesse, men det skulle være en rigtig prinsesse. Så han rejste hele verden rundt. Nu skal vi ud og rejse lidt. For at finde en prinsesse. Han ledte alle vegne. Alle ser til venstre, alle ser til højre. Prinsesser var der nok af, men der var ingen, som prinsen syntes var den rigtige. Så derfor tog han hjem igen. I'm coming home, I'm coming home. En aften blev det et frygteligt uvejr. Det lynede, tordnede og regnede. It's raining. Så bankede det pludselig på døren. Hvem kunne det dog være? Så åbnede kongen døren, og derude stod en prinsesse. Men gud, hvor så hun ud. Oh my gosh. Vandet løb ned af hendes hår og hendes klæder, så hun så helt forfærdelig ud. Men dronningen troede ikke på, at hun var en prinsesse. Derfor tænkte hun. Så gik hun ind i sovekammeret og lagde en ært på bunden af sengen og stablede en masse madrasser og æderdunsdyner oven på hinanden. Der var så mange, at man skulle gange 2 med 10. Der skulle prinsessen sove i nat. Næste morgen spurgte de hende, hvordan hun havde sovet. Jeg har sovet helt forfærdeligt, sagde prinsessen. Jeg har slet ikke sovet i nat, sagde prinsessen. Gud ved, hvad der har været i sengen. Jeg har i hvert fald ligget på noget hårdt, for jeg er gul og sort over det hele. Så kunne de godt se, at hun var en rigtig prinsesse, og så blev prinsen lun på hende. Og de levede lykkeligt til deres dages ende.